Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 3 af min serie Transfer Squad Builders. Og i dag, som I nok kan se på titlen, så skal vi altså kigge på, hvad jeg personligt mener er den mest spændende transfer i år. Og det kommer vi så til lige om lidt. Men først og fremmest skal jeg lige måtte give en lille smule information, fordi FIFA 17 er lige om hjørnet, og det siger jeg næsten i hver video efterhånden. FIFA 17 er så tæt på, som det overhovedet kan være næsten. Og jeg har det sådan, jeg vil gerne have afsluttet flere af mine serier med sådan en god manér, så lige nu kan jeg fortælle jer, hvordan planen er. Jeg skal afslutte Kongerne af Premier League, min Chelsea-karriere. Der er cirka 5 episoder endnu, og de 5 episoder kommer sådan i løbet af den næste uges tid. Så jeg regner med at få den afsluttet i hvert fald i næste uge. Jeg kan ikke love noget endnu, måske kommer der lige en sidste episode i ugen efter det eller sådan noget, men i hvert fald nogenlunde skulle den være afsluttet i næste uge. Så har vi 2 episoder tilbage af Transfer Squad Builders, vi har den her i dag, og så har jeg den allersidste episode, som udkommer næste weekend. Så bliver den her serie også afsluttet, og så har vi altså episode 5 af ugens stjerneskud, som jeg ved, der er nogen af jer, der har spurgt efter os videre. Sidste episode af den udkommer, jeg ved ikke helt, om jeg kan love noget endnu, men i hvert fald i løbet af næste uge, så kommer aller sidste episode. Og så er jeg faktisk done med FIFA 16 video overhovedet, så skal vi ikke bare komme direkte i gang med den her squadbuilder her. Vi går altså med en klassisk, du skal lige finde den. En 4-1-2-1-2 formation, som vi alle sammen godt kender. Og jeg har det sådan lidt, jeg brugte den her formation i episode 1, tror jeg faktisk det var. Og jeg ville sørge for så godt, jeg kunne ikke at bruge de samme formationer om og om igen. Men det her var det sådan, altså 4-1-2-1-2, den virker altid for mig. Og det var den bedste måde, jeg kunne få de her transfers til at sådan ligesom, altså jeg kunne få alle transfers med i holdet. Så jeg tænkte, jeg går sgu med det her. Så vi starter altså med målmandsposten. Det er ikke nogen transfer, det er bare David De Gea, som har fået en kæmpe upgrade i FIFA 17 også. Og jeg, personligt mener jeg, at han er bedste målmand i Premier League, uden tvivl. Så det er fuldt fortjent, at han har den højeste rating af alle Premier League målmænd også. Jeg vil faktisk gå så langt at sige næsten, at de eneste, der måske overgår ham, er Neuer og måske Oblak og Navas. Jeg ved det ikke helt, den er lidt svær faktisk, jeg skal være helt ærlig. I hvert fald en af verdens bedste målmænd, uden tvivl. Vi har ham altså inde på kassen der. Så går vi i gang med forsvaret, hvor vi har hele tre transfers. Vi starter med Rafael Guerrero. Så har vi Mark Bartra på venstre centerback, og på højre centerback har vi Inigo Martinez, og på højre back har vi Montoya. Montoya, Bartra og Rafael er vores tre transfers hernede i forsvaret. Martinez satte jeg bare ind for ekstra kemi, han linker jo fint op med noget spansk derovre, noget Ligue BBA på højre siden, og så noget Mark Bartra på venstre siden også, og han ligger selvfølgelig også med David De Gea på mål. Montoya, en spiller, der er aldrig rigtig formået at slå igennem på Barcelonas første hold. Han er altså skiftet til Valencia på en fri transfer faktisk. Han var lånt ud til, jeg tror det var Inter og Real Betis lidt. Og han var i Barcelona i nogle år. Kom også igennem, han kom faktisk igennem deres ungdomssystem. Og kom helt op på første holdet, men det blev aldrig rigtigt til noget specielt for ham der. Så nu er han altså havnet i Valencia på en fri transfer som sagt. Og så må vi se, om han kan få fuldendt sin potentiale, eller hvad man kan sige. Fordi han kan jo noget, den mand. Men det er som om, han mangler lige det sidste step op til at kunne komme på Barcas første hold. Så nu må vi se, hvordan det går for ham i Valencia. På venstre centerback har vi Mark Bartra, der er skiftet til Dortmund for hele 8 millioner euro. Og det er faktisk ikke særlig meget, når man tænker over, hvor meget. Altså, hvis man sammenligner med David Luiz, der gik for 50 millioner, så er man sådan, okay. Fordi Bartra måske ikke lige frem verdens bedste forsvarsspiller. Det er David Luiz heller ikke, selvfølgelig. Men Mark Bartra, jeg synes i hvert fald, han har det i sig. Vi har også set, han har jo spillet på Barcelonas første hold i flere år. Måske var det også lidt fordi, at Barcelona ikke rigtig havde andre gode forsvarsspillere at sætte ind, men nu hvor de har hentet Umtiti, så er det klart, at der var jo måske ikke så meget spilletid at hente for Mark Bartra. Så han skiftede altså til Dortmund, og en rigtig, rigtig fed transfer, hvis jeg selv skal sige, at Dortmund har hentet mange spillere, mange spillere der transfervindue. Emre Mor, Schürrle, Götze har de hentet tilbage, og så selvfølgelig også de her to, Bartra og Rafael. Så Bartra, specielt, hvis jeg skal sige det selv, rigtig fin transfer, rigtig fin business, de har fået lavet Dortmund der. Det samme kan man også sige med Rafael, var altså på Portugals EM-vindende hold. Og han spillede faktisk en fin turnering der, og jeg ved faktisk ikke, om han var skiftet til Dortmund før turneringen. Det tror jeg, han var. Jeg skal være ærlig og sige, det ved jeg faktisk ikke. Men han har i hvert fald også vist sig, jeg tror han spillede i Lorient, var det før? Ja, den franske klub. Han blev hentet til for sådan 2,5 millioner eller sådan noget, og nu har de solgt ham videre til Dortmund for hele 12 millioner. Så det er sådan en lille fin business der. Jeg skal være ærlig at sige, jeg ser ikke den franske liga så meget, så jeg kan ikke udtale mig alt for meget. Rafael, han så rigtig god ud til EM selvfølgelig. Så ja, og han er måske lige det, Dortmund mangler. De har ikke rigtig nogen. Hvem har det overhovedet? Kømmer venstreback? Det ved jeg. Jo, Durm, men ikke god nok. Det tror jeg i hvert fald ikke.
Rafael, jeg glæder mig til at se, hvad han kan i hvert fald. På CDM, jeg tror faktisk lige, vi tager hele midtbanen med det samme. CDM har vi godt nok lige en CM. Det er Inform Gomes. Så har vi op på offensiv midten, der har vi så en center forward. Det tager lidt tid, det her. Der har vi Roberto Pereira. På venstre midten har vi Nani. Og på højre midten har vi Figuli. Her, når man kigger på det her, ikke op, det er teknisk set fire transfers, vi har her. Men det er kun en af dem, der er sådan i hans rigtige transferkort, fordi Gomes spillede jo i Valencia førhen, og han er sit Valencia-kort her, men han er skiftet til Barcelona. Det samme med Pereira, spillede i Juventus før, er godt nok skiftet til Watford. Og Figuli, der spillede i Valencia, er skiftet til West Ham. Det skal vi ikke snakke om, fordi det ikke, altså, egentlig havde jeg bare med for kemien. Det var ikke engang, jeg ikke rigtig tænkt over, at de var transfers. Fordi at hvis de skal tælle som transfer, så skal jeg selvfølgelig have dem i deres transferkort, og ikke i den klub, de var i før. Så derfor går jeg ikke i dybden med dem. Men de var der egentlig bare mest for kemien. Luis Nani er til gengæld en rigtig transfer. Han skiftede altså til Valencia her for 8,5 millioner euro. Og det føles virkelig for mig, som om han har været her i evigheder. Han har været på han spillede for Manchester United. Han blev hentet fra Sporting, jeg tror det var tilbage i 2007 eller sådan noget, hvor man jo nærmest døbte ham som nye Ronaldo og alt muligt. Han skulle jo op og altså være den nye stjerne og så videre. Formoder aldrig rigtig at blive det. Han har aldrig rigtig kommet derop. Han er i hvert fald ikke aldrig nogensinde kommet i nærheden af Ronaldo. Det er så måske også lidt sværere. Men han er altså der på venstre midten. Han blev lånt tilbage til Sporting, tror jeg faktisk i et års tid, fra United. Kom tilbage, blev lånt ud igen til Fenerbahce, eller blev han solgt? Ja, han blev faktisk solgt til Fenerbahce, tror jeg det var. Og så solgte Fenerbahce ham så videre til Valencia her. Som sagt for 8,5 millioner. Så jeg glæder mig personligt til at se, hvad han kan i der liga i hvert fald. Jeg tror, den passer ham meget bedre, den liga, end Premier League, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg har ikke set så meget, vi har ikke set fra ham i 100 år næsten for United. Kommer aldrig rigtig på første holdet. Kunne måske være sjovt at se, hvad han kunne under Mourinho, men det er så lidt for sent nu. Nu spiller han altså i Valencia, og det er altså måske den sidste chance for ham, for at ligesom komme op på det niveau, folk rent faktisk mente, han havde dengang. Og som de to angriber til at linke op med Roberto Pereira, har vi altså først og fremmest Dybala, og så har vi altså også, hvis jeg kunne trykke sådan der, Higuain, som hele den her squadbuilder er lavet om. Det er ham, som jeg personligt mener er den mest spændende transfer i år. Vi starter lige med på det her. Ja, som sagt, jeg havde bare de her tre inden for kemien. Det er faktisk tre sindssygt gode, altså tre gode, en god trio her foran, hedder det, ja. Fantastisk fronttrio. Pereira, i virkeligheden er han måske ikke ligefrem den bedste, men i FIFA er han fuldstændig vanvittig. Det samme med Dybala, han er vild i FIFA og i virkeligheden. Måske en fremtidig stjerne. Det kunne godt ske, hvis han fortsætter steam i hvert fald. Han gør det utroligt godt for Juventus, og det kan man simpelthen ikke komme udenom. Han er en fantastisk spiller. Hvis man bare har set ham spille en lille smule, så vil man vide, at ham her, han kan blive til noget stort. Men det er ikke ham, det handler om. Det er altså Higuain, der blev hentet til Juventus fra Napoli for hele 90 millioner euro. Og jeg ved godt, når jeg siger det, så tænker I måske sådan, det er da ikke en særlig god transfer, hvis han blev hentet for så meget. Og nej, det ved jeg egentlig godt. Det er mange penge, det er rigtig mange penge at smide efter en spiller, men når vi sammenligner med Pogba til United, så synes jeg alligevel, at hvis man tænker, Pogba, verdens dyreste spiller, det er en midtbanespiller, der ikke rigtig kan, sådan, hvad kan man sige, ændre kampe på samme måde som Higuain han kan, fordi han kan banke målene ind. Han er den spiller, du rent faktisk vil give 90 millioner for. Hvis du kunne give 90 millioner for Higuain og 90 millioner for Pogba, så tror jeg nok, de fleste havde valgt Higuain, fordi han er måske en af verdens bedste angriber. Vi har også allerede set, altså i Napoli bumpede han mål, i Real Madrid bumpede han også mål ind. Jeg tror, der var den sæson, hvor Real Madrid vandt titlen tilbage i 2012. Jeg tror, Benzema, Higuain og Ronaldo tilsammen scorede over 100 mål, og sådan noget. Det var fuldstændig vanvittigt, den sæson, de havde, og Higuain, han skiftede så, jeg tror faktisk, det var sæsonen efter, skiftede han så til Napoli, hvor han spillede under Benitez i et par år. Er skiftet til Juventus nu, hvor han stadig bomber målen. Jeg kan ikke huske helt præcis, hvor mange mål det han har scoret. Han har i hvert fald scoret en del mål allerede i de meget få kampe, han har spillet. Og det er altså sindssygt godt klaret. Men det er lidt en skam, at man husker Higuain for de ting, han har gjort i finalen. Blandt andet i den sydamerikanske cupfinale. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Sydamerikanske version af EM.
hvor han, hvor ja, Argentina desværre, for hans vedkommende selvfølgelig, tabt til Chile i finalen, hvor Higuain brændte en kæmpe 1-1 chance mod målmanden, og det samme gjorde han tilbage i VM-finalen i 2014. Og det er lidt en skam, at folk kun husker ham, for det er sådan ham der, der ikke scorer i finaler og så videre, fordi Higuain er måske den bedste angriber i Serie A, hvis jeg selv skulle sige det i hvert fald. Og det er også derfor, som sagt, jeg personligt mener, at han er måske den mest spændende transfer i det her, i hele året. Der er selvfølgelig nogen, man kan tænke, okay, hvad med Ibra, hvad med Kante til Chelsea eller sådan noget. Altså det er jo klart, men jeg synes personligt, at han er måske lige det, Juventus har brug for, hvis de rent faktisk vil vinde Champions League. De har altid presset på her på det seneste par år, hvor de har nået i semifinalen, og endda i finalen, hvor de tabte til Barcelona for et par år siden også. Så jeg mener i hvert fald, at Higuain er måske lige det, Juventus har brug for. Higuain og Dybala op foran, det kan du i hvert fald, lad os bare sige sådan, du kan ikke gå helt galt i byen med de to. Men ja, det bliver så det for den her transfer squad billeder her. Hvad holdet har kostet? Der er nogen af jer, der har spurgt, om jeg ikke kunne sige det. Og jeg skal være ærlig at sige, jeg kan faktisk ikke huske, hvad holdet har kostet. Det er jeg ked af selvfølgelig. Jeg kan skrive ned i kommentaren, hvis jeg lige hurtigt finder ud af det måske. Men ja, og nu er det så også, at jeg gerne vil høre jeres mening. Nu hvor jeg ligesom har sagt, hvad jeg er ude at sige og argumentere for, at Higuain, efter min mening, er den mest spændende transfer i år. Hvem synes I er årets mest spændende transfer? Jeg faktisk sådan, altså ærligt, meget gerne høre det, fordi det er en måske lidt svær debat, når man sammenligner med sådan nogen som blandt andet Ibra. Er der nogen af jer, der synes måske Ibra er den mest spændende, eller har I nogen en helt tredje, I synes er den mest spændende, så skriv ned i kommentaren og kom med jeres argumenter for, hvorfor. For jeg vil faktisk, altid, altså jeg elsker sådan en like, transfer, jeg vil meget gerne høre, hvad I synes i hvert fald. Så hvis I har nogen idéer til, eller hvad I tænker, jeres mening osv., skriv ned i kommentaren, jeg læser alle kommentarer igennem selvfølgelig, og svarer også på de fleste kommentarer, hvis der er noget at svare på i hvert fald selvfølgelig. Men ja, det bliver så det for den her transfer squad bælter her. Sidste episode af transfer squad bælters er altså ude, som sagt, i næste weekend. Satser jeg meget stærkt på, det bliver som sagt aller sidste episode, og det bliver en meget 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 spændende episode, lad os bare sige det sådan. Så det glæder mig til, at jeg kan vise frem til jer i hvert fald. Og ja, udover det, så er det sikkert, at jeg siger, at det er tusind tak, fordi I er med alle sammen. Til alle jer, der spørger, om jeg kan anbefale holdet. Altså, der kommer selvfølgelig nogle mål, som altid, som I kan se efter det her. Se nogle af de mål, jeg har scoret osv. Jeg vil sige, holdet er måske ikke ligefrem det bedste, jeg har spillet med i år, men det er et ganske fornuftigt hold. Altså, André Gomes virker måske ligesom den fødte defensiv midtbanespiller, men han gjorde det utroligt godt for mig. Han er så stærk, han skubber bare alle af bolden osv. Så personligt synes jeg, at det her hold, jeg vil i hvert fald sige, det er meget godt. Jeg kan anbefale det. Måske ikke ligefrem det bedste hold, jeg har spillet med, men det er et fint hold i hvert fald. Så ja, hvis du har lyst til at prøve det, skal du være velkommen til det i hvert fald. Hvis du har lyst til at blive her på videoen og se alle de mål, som jeg viser efter min outro her, så kan I selvfølgelig være velkommen til det. Så kommer lidt musik på som altid og så videre. I kender rutinen selvfølgelig. Så ja, udover det, så er det sikkert rigtig at sige, at det er tusind tak fordi I så med. Husk vel altid at smide like på videoen, hvis I nød den. Subscribe til mere. Og vi ses.
Thank you.